Ja. Måske kan jeg være to steder på én gang. Hvordan? Jeg laver en kopi af mig selv ved herr Cedrics besværgelse. Så kan jeg tage til fest, mens min kopi leger med Joy. Så bliver min far glad, jeg bliver glad, alle er glade. Det lyder godt. Men besværgelsen lyder vanskelig. Især for en, der ikke er troldmand. Du har ret. Jeg må hellere øve mig lidt først. Ja, det synes jeg også, Sofia. Prøv lige af på det her æble. God idé. Doblo duplicato. Wow! Hvad? Hvor pudsigt. Det er pink, men det ser lækkert nok ud. Jeg tror, det lykkedes, prinsesse. Men vi må hellere lave en 4-5 til, bare for at være sikker. Desværre, Kløver. Det er der ikke tid til. Så er det nu. Doblo duplicato. Wow, hun ligner dig på en prik. Bortset fra kjolen. Hejsa, hejsa. Jeg hedder Sofia. Hvad, gentager du bare alt, hvad jeg siger? Jeg laver bare sjov. Nej, jeg kan sige lige, hvad jeg vil. Ligesom dig. Det var godt. Jeg tænker, du nok gerne vil vide, hvorfor jeg har lavet dig. Jeg regner med, du vil fortælle mig det. Jeg vil bede dig om at lege med en pige, der hedder Joy, så jeg kan komme til fest. Okay? Det lyder sjovt. Med glæde. Godt. Joy kan være her hvert øjeblik, og så skal du bare give hende gaven og vise hende rundt på slottet. Jeg glæder mig. Tak. Jeg kommer hjem sidst på dagen. Held og lykke. Ha' en god fest, min pige. Det er jo ikke godt. Nej. Ligesom mig. Ups. Den får jeg ikke brug for. Sofia må have kludret med besværgelsen og har lavet dårligt æble. Og en slem Sofia. Sofia! Næ. Du skal ikke advare den rigtige Sofia og spolere alt det sjove. Hey, slip mig ud herfra. Nej, tak. Det tager jeg. Hvor er du ondskabsfuld? Helt igennem. Hej, hej. Sikke en chance. Hey, Johan. Se her! Hvad? Wow! Sofia, hvorfor gjorde du det? Fordi det var super skægt. Nej, det var ej. Det her ligner dig ikke, Sofia. Er du rigtig rask? Jeg er frisk som en havørn. Tja, vi ses ved kareten. Hej, kører vi nu? Hvordan kom du herud så hurtigt? Hvad mener du? Og var kjolen ikke pink lige før? Jo. Jeg har skiftet. Hvornår? Lige nu. Vi må skynde os. Festen begynder snart. Kom så!